er, som vi også gjorde opmærksom på, cirka 60 dage i gang. Plus minus. Nogle lidt mere, nogle lidt mindre. Og de er så blevet indleveret her omkring 1. maj. De er med det her dueslag også medlem. Nu tænder han lige den. Nu tænder han på en klokke. Og den klokke der, det betyder, at de skal have noget at spise. Så begynder de at bevæge sig hen op i en af de her huller her. De er sultne nu. De har været ude siden klokken 7:30 i morges. Og vi har fået en eller halvanden sektion ude nu. De har ikke alle 1600 ude. Fordi de er ret nye. De skal vende sig til omgivelserne. Se, der er nogen, der sidder heroppe og hænger lidt endnu. Men, så de er først, det er som børn. Under opdragelse, det kan tage længere tid med nogen end med andre. Så er det også med duer. Nogle af de lille hoveder. De hører den sammen, når det bliver noget at spise. Det er bedst det. Vi er i det her slag, som er Skandinaviens største dueslag, medlem af en gruppe af sådan nogle slag som den her. De hedder One Block Races. Altså et slags dueslag. Altså hvor alle afleverer til samme dueslag. Normalt har man hver sit dueslag, men her afleverer vi det samme. Og der er vi med i en gruppe, hvor man kan konkurrere om verdensmesterskabet inden for dueræs. Ja, det lyder sådan lidt nørdet, men det er sådan, at der er 12 slag i verden, som er med i den her gruppe, FCI dueslag, og de er så et af dem, der kommer med. Det betyder, at vi også rent veterinærmæssigt skal være meget påpasselige. Der har jo været fugleinfluenza for nogle år siden her i Danmark, og vi er meget opmærksomme. Duerne bliver vaccineret, de bliver medicineret efter alle forskrifter. Vi har en belgisk dyrlæge, der kommer og tilser duerne. Og det er sådan, at, og det håber jeg, at I kommer ind til i dueslag bagefter, så skal I have sådan nogle små plastiksokker på. Og det er ikke fordi, det vil være sikkert eller noget, men det så får I heller ikke duer på skoene. Poul han prøver nu at få jorden ind, han kommer lidt til begyndelsen og så fløje lidt, til de begynder at flyve på de små bitte klokker igen. Så om en måneds tid, der vil de flyve rigtig, rigtig højt op, og de vil flyve længe. I flere timer kan de faktisk motionere rundt om slaget. Og det er der, de lærer, hvor de bor henne. De finder ud af, her bor jeg orienteret. Jeg ved ikke, om jeg ser på ægstuen. Hvis I kan finde den, her så har de en lille. Jeg har ingen med. Ja, det er jo smart. Det er også sådan noget duer med. Det er derfor, han ikke tager ud, hva'? Hvordan har de været? Det kan være, at de ikke har spist sammen. Ja, det kan være, at de ikke har spist. Fordi han er... Så var der alligevel.